Velkommen. Mit navn er Torben Heigl Winther, og jeg har fået lov at fortælle lidt om tilgængelighed for alle på WordPress. Til daglig har jeg mit eget lille enmands webbureau, Webfronten, og jeg har også to andre oplæg her senere på WordCamp. Jeg er rigtig glad for, at der er kommet så mange, sådan lidt overvældende. Min indgangsvinkel til tilgængelighed er sikkert lidt den samme som jer. Jeg er ikke hverken nogen ekspert, jeg er heller ikke sådan, oplever jeg ikke selv sådan på samme måde utilgængelighed, når jeg færder mig rundt. Men jeg er drevet af en nysgerrighed og efter at gøre det her web og WordPress især mere tilgængeligt for alle, for det synes jeg er vigtigt. Hvis I nu har spørgsmål undervejs, så må I endelig bryde ind. Så har vi mikrofoner her, og også hvis I har nogle erfaringer, I gerne vil spille ind med, eller gode råd og tips, så lutter øre. Jeg vil prøve at komme ind på, hvad er tilgængelighed overhovedet, og hvorfor er det vigtigt. Og så vil jeg komme ind på noget med tilgængelighed i forhold til WordPress, og så ikke mindst, hvad man selv kan gøre. Hvad er tilgængelighed? Der er mange definitioner på det, og det gælder jo om at gøre det tilgængeligt, sådan så man kan komme ind på en side, men jeg har fundet en meget god definition, som jeg synes var meget god. Det er sikring af, at så mange brugere som muligt kan navigere på og forstå en hjemmeside. Og i det ligger der jo både det, at man skal jo, på det værste skal man kunne tilgå hjemmesiden selvfølgelig, men man skal også kunne komme rundt på den, også selvom man ikke er beriget med en mus, man måske ikke kan se, eller kun kan bruge tastaturet. Derudover skal man også kunne forstå hjemmesiden. Det er jo ikke nok, at man kan navigere rundt på siden, men man skal også kunne få noget ud af det indhold, der faktisk er på, også selvom man ikke kan se. Og hvem er det i hovedet, vi snakker om i forhold til tilgængelighed? Hvem er det, vi har i fokus på? Hvem er det, vi skal prøve at være lidt bedre til at vise vores hjemmeside for? Og det er for eksempel en samling af det her, som er blinde og svagsynede, det er døve og hørehæmmede, det er folk med indlæringshandicap, det er folk med kognitive begrænsninger, det er begrænset bevægelighed, det er noget med talehandicap og det er fotosensitivitet. Og der kan sikkert være tale om rigtig mange andre grupper af folk, der udfordrer ved tilgængeligheden ved hjemmesider. Et eksempel på, hvordan en svagsind for eksempel oplever en hjemmeside, kunne være det her, hvis jeg kan finde ud af at få den her over. Kan jeg ikke lige nu. Lidt i hvert fald. I Chrome her, der har jeg tilføjet sådan et plugin, der hedder No Coffee, som man kan bruge til at prøve at få en idé om, hvordan oplever andre folk i en given hjemmeside. Der kan man, ikke fordi jeg har forstand på dem alle sammen, men man kan sige, for eksempel her, det er nogen, der kun kan se sådan her, de kan kun se det der i midten. Så når hver gang man browser rundt på den side, så kan man ikke se det ud i siden. Og det hedder så et eller andet fint begreb, som jeg ikke, det hedder periferal, halløj på latinsk. Men der er alle mulige andre handicap, som gør, at det kan være utrolig svært at se på en hjemmeside. Og det kan være rigtig godt at prøve at se, hvordan det virker. Måske lige se, om jeg kan få den skruet op her. Men så kan man browse rundt på sin side og så se, hvordan ser min egen side ud i forhold til, hvis jeg nu havde et cirkulært syn på den måde. Jeg skal nok lige slå den fra, for ellers så påvirker det resten af præsentationen. Det går nok ikke. Sådan. Men tilgængelighed, det er mange forskellige ting. Udover det, vi har set på, altså om man kan overhovedet se siden, så kan man også argumentere for, at tilgængelighed jo også handler om sitet hovedet oppe, altså noget med oppetider, og så også den hastighed, sitet er vist på, altså om man er på et hurtigt eller langsomt website. Og så derudover er der også mange paralleller mellem tilgængelighed og søgemaskineoptimering, SEO, i den måde, man optimerer på, fordi søgemaskiner også er en slags bruger. Og populært sagt, så siger man også lidt af, at Google er også blind. Den ser sådan set kun det, der bliver vist på skærmen, og ikke de underliggende sider i samme grad i hvert fald. Og så kan tilgængelighed også ses som en teknisk grundlag for brugervenlighed. Ikke fordi det er det samme, men der er en del overlappende ting omkring,
at det er en meget god tommelfingerregel, hvis man, hvis man er god til at gøre sit site brugervenligt, så er det i hvert fald et skridt i den rigtige retning, også i forhold til, at det er tilgængeligt. Ikke at det er nødvendigvis godt nok, men det er et godt skridt. Og så igen, så er det også vigtigt at forholde sig til, at tilgængelighed det ikke kun handler om alle de her tekniske betingelser og overholdelse af diverse webstandarder. Det handler også om den måde, vi kommunikerer på. Det nytter ikke noget, at en side er nem at komme ind på, at man kan køre rundt på den sted, hvis det, der står, ikke giver mening. Hvis de links, der er, ikke giver mening, hvis der står klik her hele tiden, eller læs mere, det kan i hvert fald være svært for ikke-seende at finde ud af, hvad er det så egentlig, at siden handler om. Nu kommer jeg lige ind på alle mulige dejlige forkortelser. W3C, VAI, og så videre. Say what? Det er lige for at sige, at tilgængelighed bliver der også arbejdet med sådan på et højere plan, kan man sige. At W3C, som er World Wide Web Consortiet, det er sådan en non-profit organisation, som har ansvaret for hele standardiseringen af internettet. Og de har så en undergruppe, som hedder WAI, eller hvad det udtales, der definerer retningslinjerne for, hvordan man sikrer god tilgængelighed. Og de har lavet sådan nogle guidelines, som jeg ikke forventer, at man sætter sig ned og læser, men det er i hvert fald meget godt at vide, at de findes. Den ene hedder WCAG, som er nogle internationalt anerkendte retningslinjer, som går helt ned konkret og siger, jamen, det er en god idé at gøre sådan og sådan. Og den er så heldigvis også oversat til dansk, kan vi lige se en gang her. Her får I en idé om, hvad det er for noget, det handler om. Den er delt op i nogle fire niveauer. Opfattelig. Tingene skal være opfattelige, det skal være anvendeligt, det skal være forståeligt, og det skal være robust. Lidt tunge ord måske. Men når man så graver ned i eksemplerne her, så kan man se, at der skal være tekstbaserede alternativer. Og den går simpelthen ind og definerer nogle eksempler på, hvordan er det en god idé at forholde sig til ens til tilgængeligheden. Og der kan man simpelthen bruge den som en guideline til, hvad... Nu skal jeg lige se her. Jeg kan ikke få den fjerde. Men den er god at have i baghovedet i forhold til, når man skal arbejde med tilgængelighed. Og den sidste tekst er også WAI ARIA. Den er sådan en videre udførelse, kan man sige, af de her retningslinjer, som også går videre i forhold til, at teknologien udvikler sig hele tiden. Der har jeg sådan noget med live feeds fra på Danmarks Radio for eksempel. Hvordan kan man nogle retningslinjer for, hvordan kan man gøre det også mere tilgængeligt? Og det var det, jeg kom ind på her. Det er de her fire principper består der. Det er nogle retningslinjer og nogle succeskriterier. Og de succeskriterier, de er opdelt i tre niveauer: A, AA og AAA. Hvor AA, det er sådan et standardkrav for offentlige organisationer i mange lande herunder Danmark. Men som jeg går ind på senere, der er ikke, vi savner lidt i Danmark måske et decideret lovkrav omkring hjemmesider. Så sent som i forleden spurgte jeg formanden for Blindesamfundet, hvad er status egentlig på det her? Han sagde, at der er noget på vej, men Danmark er ikke sådan, de er ikke frontløber på det punkt i hvert fald, vil jeg sådan at sige. Skal jeg se en gang. Det er ikke alt, der kan testes. Altså man kan jo lave alle mulige, der findes nogle alle mulige sådan, tools til at teste tilgængelighed. Men det kræver ligesom en blanding af både nogle objektive og nogle subjektive tests, hvor de objektive sådan, mere eller mindre kan lave automatiseret. Man kan køre nogle standardværktøjer igennem, men det kan man ikke i samme grad med det subjektive. Derfor er det vigtigt, når man arbejder med tilgængelighed, at man supplerer tingene, at man ikke kun kigger på de automatiske tests, men man også går ind og kigger på nogle manuelle tests, hvor man går ind og ser mere tekstnært på en side af den her til at forstå, og måske også endda prøver at lægge sin mus fra sig, og prøve at se, kan jeg komme rundt på sitet uden brug af mus. Det kan også være en oplevelse at bruge en skærmlæser på sit eget site. Det kan være lidt en udfordring. Jeg kunne ikke lige få lyden til at komme på her, men lidt senere kan vi måske prøve at sætte en skærmlæser til for se, hvor, i hvert fald for normalt seende kan det være overvældende. Det var det i hvert fald for mig, fordi man bliver hele tiden bombarderet med informationer fra ens skærmlæserprogram om, hvor man er henne på siden. Men det er jo klart, at dem, der er vant til at bruge dem, er mere tryg ved det. Så er der nogle eksempler på tilgængelighedsbarriere.
Vi var inde på lidt før, men manglende alt-tekster, det er jo sådan en klassiker, når man har et billede på en hjemmeside. Så det er jo et flot, kan være et flot billede, men hvis der ikke er nogen alt-tekst, som beskriver det, så kan dem, som ikke har evnen til at se, de kan jo ikke få at vide, hvad billedet handler om. Og sådan har det i hvert fald selv. Det er noget, jeg desværre tit kommer til at glemme i farten og få sat på. Det skal gå hurtigt, så derfor bliver den ikke sat på. Og det er jo ikke særlig godt for dem, som kan tænke. Jamen, alt-tekst, det er i helt ned på koden, hvor HTML-kode, så er det, når man sætter kode ind, eller et billede ind, så kommer der sådan en IMG-kode, og så hvad det er for et billede. Så er der en anden kode, der hedder ALT, lige med, det står for alternativ tekst, som er den, man kan bruge til at beskrive, hvad billedet handler om. Det kan et skærmlæserprogram så læse op for vedkommende. Men man skal så ikke bare plaster alt tekster på alle sine billeder, fordi det er sådan et billeder, som, eller ikoner, eller sådan, som er mere pynt på en side, skal ikke have en alt tekst, for så bliver man altså også bombarderet som svagseende med sit skærmlæserprogram. Andre ting kan være, at formularfelter uden labels, det er igen noget med, at hvis du har sådan en kontaktformular, hvor der ikke står, eller det står måske visuelt, kan man se, at man skal udfylde et fornavn, men hvis det ikke kan læses op, eller hvis skærmlæserprogrammet ikke ved, at det er noget, der hører til det næste felt, så kan det være rigtig, rigtig svært at udfylde en formular, for eksempel bestille en billet på SAS' hjemmeside eller sådan noget. Så er der sådan noget med links uden tekst eller targets. Det er igen, jamen, hvis der bare er et link, det kan enten være, at linket bare er læs mere, jamen, så siger man læs mere om hvad, det ved man ikke. Det kan også være, at der slet ikke er en beskrivende tekst til det her link her. Og igen, der kan være nogle events på siden, altså nogle ting, man kan klikke på normalt ved en mus, men der er ikke nogen anden måde at komme videre på, end hvis du har en mus. Og det, så siger det sig selv, så bliver det svært at få åbnet et pop-up-billede af et eller andet, hvis det er, at man kun kan gøre det ved hjælp af en mus. En anden ting, som kan være et tilgængelighedsproblem, det er, hvis man gerne vil vise grafer med sådan detaljerede data på en hjemmeside, så har man mulighed for at lave det, der hedder en long description, for eksempel, hvor man kan gå ind og beskrive, hvad handler den her graf om, hvad siger de forskellige akser, og hvordan ud, altså en masse detaljerede ting, som man ikke som normalt får vist, når man ser siden, men en skærmlæser vil identificere den som en beskrivende ting i forhold til grafen. Ja? Jamen det er, at det er en target, når man siger, at den skal ikke åbne op i et andet vindue, for eksempel, altså det er target blank og sådan noget. Jamen det, sådan som jeg forstår det, ja. Ja, du bliver spurgt, hvad target i forhold til det her betyder. Altså som jeg forstår, ja. Jamen som jeg forstår det, så er det, at jeg er sådan vokset op med, at man skal altid, når man åbner et link, så skal det åbne op i et nyt vindue, hvis det er til et eksternt hjemmeside. Og der har jeg i hvert fald forstået sådan, at det kan for svagsiden kan det være enormt forvirrende også for navigationen i forhold til, hvor er jeg så henne i det her. Nu er jeg lige pludselig hoppet væk og sådan noget. Det går, at det står lidt forkert, men det er i hvert fald sådan, jeg har forstået det. Ja. Jamen, tak for spørgsmålet. Igen, et sidste eksempel, det er så videoer uden undertekster, og det er jo selvfølgelig også et stort arbejde at gøre, men forestil dig, at man lægger en video op på en hjemmeside, men så, eller på YouTube for eksempel, så er det jo som regel bare videoen, der kører. Og man tænker måske ikke nødvendigvis på, men folk, der ikke kan se, hvorfor skulle de se på en video. Men der kan man igen, hvis man gør så den ulejlighed at få tekstet sin video, så kan skærmlæserprogrammet faktisk også læse det op, og så kan man også få noget af det. Det har så også nogle andre fordele i forhold til at blive søgemaskineoptimeret. Og sådan noget. Men igen, det er ikke noget, man måske bare lige gør til daglig og få lagt en undertekst på sin video. Hvorfor er det vigtigt? Overhovedet det her tilgængelighed, jamen spørg mig, så er det fordi, det er det eneste rigtige at gøre. Det er et stort arbejde, men det handler om at gøre det rigtige. Do the right thing. Jeg tænkte på, om vi lige skulle prøve, om vi kunne få den der skærmlæser til at køre. Det kunne være lidt sjovt, men det kræver lidt, at jeg kan få det til at virke.
kunne jeg ikke. Nå, det kan vi prøve bagefter. Men hvis vi skal have nogle tal på, hvor mange drejer det sig om overhovedet, så har jeg fundet frem til, at der er 8% mænd og 0,4% kvinder, der er farveblinde. Jeg skal ikke komme ind på, hvorfor det så er, at der er sådan en kønsforskel, men det er der i hvert fald. Så er der over 50.000 blinde og svagsynede i Danmark. 4.000 døve op mod 800.000 med høreproblemer i en grad, så de har gavn af undertekster. Igen, det med video for eksempel. Så er 7% af befolkningen opfatter sig selv som ordblinde. Og så ifølge WHO, så er i sådan gennemsnitlig en befolkning, der vil cirka 10% af befolkningen have nedsat funktionsevne i sådan grad, at det gør dem handicap i hverdagen, og herunder også hjemmesider. Og så faktisk, hvis man bare anlægger et meget forsigtigt bud på, hvor mange mennesker det er, så vil jeg sige 10%, så er det over 500.000 danskere. Nogle vil måske mene, at vi faktisk er endnu tættere på måske 1 million, altså, som i hvert fald på en eller anden måde har en større eller mindre grad af besværlighed ved at tilgå en hjemmeside. Og det synes jeg, det er ret mange. Og det synes jeg, bare det synes jeg er grund nok til at prioritere at arbejde med tilgængelighed. Der er så nogle fordele også, ud over det, at man tilgodeser folk med tilgængelighedsudfordringer, det er, at der er nogle, det her med, at når man laver tilgængelighed, så er der en form for noget jura, noget retsbeskyttelse. At hvis man kigger på, hvordan andre lande for eksempel arbejder med tilgængelighed, så Norge og Australien for eksempel har en meget stram lovgivning i forhold til, at der skal alle hjemmesider faktisk være tilgængelige på i en eller anden grad, både, så vidt jeg forstår, både offentlige og private. Og andre, der er det kun opfattet et udvalg af hjemmesider. Og i Danmark, der er der ikke nogle lovkrav endnu, desværre. Der er et EU-direktiv på vej. Det har været sidste år, blev det i hvert fald startet processen, tror jeg, og man mener, at i løbet af næste år måske kommer der det her EU-direktiv kommer på banen. Og det vil handle om en krav om tilgængelighed for offentlige hjemmesider. Der har også været snak om nemlig, at det også skulle være krav for private, men det har jeg simpelthen ikke kunne grave frem, om det hvad der egentlig er det indhold af det. Men noget sker der i hvert fald. Og under alle omstændigheder, så kan det, jeg forventer i hvert fald, at der bliver ikke slækket på kravene fremadrettet. Jeg tror, det er en proces, der går i retning af mod mere sådan lovgivning og retningslinjer i forhold til tilgængelighed. Så det, man kan lige så komme i gang nu, så man kan gøre det senere. Lovene bevæger sig ikke bagud. Så er der også nogle økonomiske fordele faktisk, ud over alle de andre ting. Jamen, i et langt løb, så vil jeg mene, at det vil øge omkostningerne og mindske indtjeningen, hvis man ikke prioriterer tilgængelighed på hjemmesiden. Og det siger sig selv, at hvis det er 10% af befolkningen, som har svært ved at handle i din butik for eksempel, jamen, så er det jo klart, og det er forudsat, at de 10% også er relevante for din som kunde, jamen, så er det jo et marked, du ikke når ud på. Så det kan allerede bare der kan der måske være nogle lavt hængende frugter. Vi kæmper, har i hvert fald mange år kæmpet med, at vi skal søgeoptimere, fordi så søgeoptimerer vi vores butik, og så kan vi få flere kunder, men måske kan vi hæve den et par procent eller 5%, men hvis man ved samme indsats måske kan hæve den yderligere eller 10%, så er det da værd at gå efter. Og så igen, som alt muligt udvikling, det vil være billigere at indføre tilgængelighed fra starten, end at gøre det slut i processen. Altså få det ind allerede, når man starter sin hjemmeside og udvikler den, og det er egentlig også ligegyldigt, om det er en kommerciel eller en privat hjemmeside. Så har jeg været inde på før, men det har også nogle klare fordele i forhold til søgemaskineoptimering. Og det er jo sådan det siger sig selv, at mange af de her tilgængelighedskrav, det følger jo sund fornuft og webstandarder. Og det er også noget, der er til for at optimere, eller der gavner søgemaskineoptimering. Så det siger sig selv, hvis man er bedre til at følge webstandarder, så vil det også gavne din søgemaskineoptimering. Og så er der igen det med, at hvis du har nogle tydelige title-elementer, det fører til bedre click-rates på søgemaskiner. Altså hvis du er bedre til at beskrive din link-beskrivelse, så er det klart, det vil øge det også. Og igen, sådan noget helt konkret med ens heading, altså alle de her h-tags, h1, 2, 3 osv. Det betyder, at søgemaskiner også bedre kan finde ud af, hvad er strukturen egentlig på den her hjemmeside. Og det er også noget, som en skærmlæser bruger rigtig meget, det er den der strukturen på en hjemmeside, så det er vigtigt, at man
bruger sin H1 tags og så videre rigtigt. Så man kan finde ud af, hvad hører til under hvad, og for ligesom at få et overblik, når man kommer ind på siden, hvor skal jeg navigere rundt. Og så er der igen linkteksterne, der har jeg vendt på igen og igen. Det der med klik her, og det er altså vigtigt, at man får tilført noget mening til de her tekster, for de bliver båret videre i systemet, han har sagt, når man klikker på noget, så er det i hvert fald i forhold til søgemaskineoptimering, så er det noget, der bliver sendt videre, så de smarte søgemaskiner kan finde ud af, men hvad er det her et mere relevant link end andre links, som går til den samme side, og så på den måde, hvis det er mere relevant og giver mere mening, så vil der også være større chance for, at man kommer til at rate højere i søgemaskineresultater generelt. Og det igen, jamen det er jo en positiv effekt af arbejde med tilgængelighed. Og det er så bare for at gentage det, at ved at prioritere tilgængelighed, så giver det dig adgang til en procentdel af befolkningen, som man ikke måske vil ellers nå på en anden måde. Så kommer vi ind til noget med WordPress og tilgængelighed. Og der kan man sige, hvis man ser WordPress isoleret set, ved sådan en helt almindelig standard installation, så leverer den i sig selv en række nøgleelementer, som faktisk er rimelig tilgængelige i sig selv. Det gælder for eksempel navigationsmenuen, som er helt konkret defineret af sådan en uordnet liste, som er en punktopstilling i virkeligheden. Det er sådan, så bliver det så bare stylet med noget style sheet til at blive vist som en vandret for eksempel menu. Men det i sig selv er enormt struktureret og opbygget, og det er rigtig godt for en skærmlæser for eksempel. Det samme gælder egentlig også ud af boksen kommentarfelt og den der sidenavigation, altså hvis man vil bladre sider. Den følger også nogle gode webstandarder. Og det samme gælder også formularerne i WordPress, med for eksempel til kommentarer og søgefelter, som er begge er tilgængelige. Og det samme, og igen, hvis man indsætter billedgalleri i sit WordPress, og billeder og links og det hele tiden, så er den ude, i hvert fald ud af posen, er den okay med. Der er lige selvfølgelig med billeder, den sætter jo ikke selv alt tekster ind. Det skal man så selv huske at gøre, trods alt. Medmindre man snyder med, eller bruger plugins eller den slags. Men det er som sagt, det er så kun hvis... Det er sådan, når man bare tager en ren installation af WordPress, så virker den egentlig okay. Hvis man anvender det korrekt. Så det er jo, man kunne bare stoppe her sådan set, og så sige, men bare tage WordPress, det er fint. Så alle vores sider kan man godt nok til at ligne hinanden, men til gengæld er vi tilgængelige. Og det er måske ikke det, man vil godt lige gøre lidt opmærksom på sig selv. Og det er jo også forståeligt. Men der, hvor problemerne eller udfordringerne opstår, det er faktisk, når man så begynder at tilføje temaer eller plugins. Og det er jo, hvor ærgerligt. Nu var det lige så godt, fordi det er sådan med temaer og plugins, de går ind og erstatter noget, eller overruler noget af den kernekode, der er i WordPress. Og det er der jo en god grund til, fordi man måske har menuen til at se anderledes ud, eller nogle andre farver, eller nogle andre funktionaliteter. Og det kan de jo gøre mere eller mindre. Og så hvis de gør det mere, altså overskriver rigtig mange ting og gør det på den forkerte måde, så er det, at vi har balladen. Så kan noget af tilgængeligheden ryge af fløjten. Og det kan, i værste fald kan det jo være, at ens side ikke bliver vist for synshandicappet. Så hvis man vil godt i gang med tilgængelighedsarbejdet, så vil mit råd faktisk være, at man starter med at kigge på det tema, man nu har valgt. Og der er der heldigvis... nogle veje, man kan gå. Man kan søge efter det stedet tilgængelighedsvenlige temaer, det her accessibility ready temaer, og dem er der lige nu, hold fast, 68 af inde i WordPress biblioteket, så man kan snappe kvitterfrit. Det er ikke overvældende, men det har jeg hørt, det er i hvert fald væsentligt mere, end der var for et halvt år siden. Men som sagt, hvad er det, vi selv kan gøre? Jamen, det vil jeg komme ind på, det er at se, hvad er det for nogle temaer, man kigger på. Man kan kigge på nogle plugins, så når man laver en plan og lægge musen væk og prøve en skærmlæser. Tilgængelige temaer. Et af dem er af de 68, det er en, der hedder Simone, som er helt gratis. Udviklet af en semikendt nordmand, som hedder Morten Rand Henriksen fra Canada, godt nok. Men, han synes ikke, det var tilfredsstillende nok, det udbud, der var af temaer, så han har lavet sit eget.
Og det er som sagt kvitterfrit og kan bruges. Jeg har ikke selv erfaringer med det, men jeg har hørt gode omtale af det. Og det ser heller ikke helt grimt ud heller. Så er der et Leiden, som også er gratis, men det kræver så, at man bruger det, der hedder Genesis Framework, som er ikke er gratis, men kan klart anbefales i øvrigt. Og et andet eksempel er et, som overhovedet ikke er gratis, som er Premium, der hedder Utility Pro, som er relativt nyt, kom fra i starten af året, tror jeg. Det er også bygget på Genesis Framework. Og grunden til, at jeg nævner Genesis-delen, det er fordi, det er det, jeg selv kender. Som jeg er ikke designer på samme måde, men det er min baggrund, at det er Genesis. Og jeg ved, der findes jo også andre store, gode temaer, som også har tilgængelighedsvenlige temaer. Og ellers, hvis man vil på jagt efter andre gratis ting, så kan man som sagt søge på forvalgt og vist accessibility-ready temaer inde i WordPress. Eller man kan bare nøjes med sin 2013 tema, hvis det er det, man vil. Ja. Det er et det er sådan et ja, det er et frame, det er sådan et rammeværktøj i forhold til hjemme til temaer, som ligger sådan et som et lag. Ja, det er det svært at forklare. Hvad siger du? En værktøjskasse, kan man sige, i forhold til temaer. Og så ovenpå det lægger man så et mere et synligt lag. Det er sådan maskinrummet til et tema, sådan set. Det er sådan et ekstra lag der. Det er derfor, det også er lidt, ja, det er noget, der koster penge, ikke? Så det gør det lidt mere avanceret. Det er et tema, men det bliver lagt som et underliggende, et, hvad hedder det, som ikke er talt. Hvad? At det er et parent theme, så et forældretema, kan man sige. Så lægger man et child theme ovenover. Så det er der, man, det er motoren til til det tema der, som er meget anvendt, og det er meget brugervenligt. Men det er ikke faktisk i sig selv, at Genesis ikke så meget på banen i forhold til tilgængelighed. De arbejder på det, men de har været mere fokuseret på brugervenlighed, som så også er en del af det, men ikke fuldstændig enøjet fokuseret på tilgængelighed. Men det ved jeg, det bliver der arbejdet på meget. Så er der jo et hav af plugins, man kan gøre brug af. Et af dem er et meget, meget simpelt plugin, der hedder WP Totally. Eller, det er så ikke sådan, det udtales, men der er sådan i tilgængelighedsregi er der sådan et hashtag, som er A11Y, som er det, der så udgør liter Totally, og det står så for accessibility A, og så 11 bogstaver og et Y. Meget nørdet, men det er sådan, det er også den måde, man kan søge på Twitter eller på WordPress-biblioteket efter ting, som er relevante i forhold til tilgængeligheden. Men det her lille plugin, det kan vi visualisere tilgængeligheden. Altså sådan lige komme hardcore til at sige, men her, det her, du mangler nogle linktekster, det her, der sådan, så meget visuelt får man at vide, at her, der mangler du nogle ting at sige. Men det er som sagt, det er meget simpelt, og det er begrænset til seks vigtige tests, så derfor skal man ikke bruge det som det eneste test, hvis det er virkelig en tilbundsgående test, man vil have gang i. Et mere avanceret plugin, som jeg ikke har personlige erfaringer med, men jeg har hørt læst meget om det, det er Access Monitor. Det består af hele 62 individuelle tests, der kan automatiseres, og det men det fokuserer kun på de sådan, objektive maskinbart test. Men det kræver så en API-nøgle fra et firma her, som for at kunne bruge. Så det er ikke helt gratis, så vidt jeg kunne se. Men det er, kan jeg se, det er der nogen, der bruger i hvert fald. Derudover, det er så noget, der er specifikt i forhold til WordPress, men så er der også inde på W3C, dem der står for hele det der retningslinjer, de har også en, nogle links til andre online-værktøjer. Og så er det også en god idé at gå ind og besøge Dansk Blindesamfund. De har også nogle gode sider omkring, hvordan kan man gøre det her bedre. Et plugin, jeg har brugt lidt, det er et WP Accessibility, som også er sådan, kan man sige, et officielt WordPress-plugin, hvor der er inde på make.wordpress.org Accessibility, tror jeg det hedder. Der er der en helt side og håndbog omkring tilgængelighed. Og der er også et link til det her plugin, som går ind og retter nogle helt almindelige tilgængelighedsfejl i WordPress-temaer, hvis de ikke er accessibility-ready i forvejen.
Og så tilføjet nogle funktionaliteter, som man kan aktivere. Der er noget, der hedder Skip Link, som er det, hvis man bruger, kun bruger tastatur til sin, til, på sin side. Jeg vil gerne kunne vise det, men jeg kan ikke få min browser frem. Men, hvis man bruger sin tastatur og bruger tab-tasten, det er den måde, man skal komme på sin hjemmeside, hvis man ikke har en mus. Så kommer der, hvis den er bygget rigtigt, så kommer der et link frem, der hedder hop til indhold. Så kan man hoppe alle de her navigationslinks over, og så bare hoppe direkte til indholdet. Og det er jo en enorm fordel, hvis det er, at man ikke skal trykke hele tiden med sin tabulator, så kan man hurtigt komme ind. Og det er altså noget, det her plugin blandt andet kan hjælpe med at aktivere. Og så indeholder den også nogle værktøjer til noget med farvekontrast, altså om rød på lyserød. Det er måske ikke den bedste at have et rødt tekst på noget lyserød baggrund. Det siger sig selv, men der kan også være andre farvekombinationer, som er uheldige, og det kan man så gå ind og bruge det her værktøj til at teste med. Det her er bare lige en gennemgang af nogle af de her settings, i det tilfælde jeg ikke lige kunne have den åben. Men der er en masse, jeg kan se, der er den øverste der, enable skip links, det er den der, man kan tilføje. Og en masse andre ting, og der har vi kontrastværktøjet her. Der taster man simpelthen de to farver ind, man vil teste, og så ser man, hvad man får videre om det. Til sidst vil jeg lige komme ind på nogle helt konkrete sådan, top 5 tips til tilgængelighed, og det er nogle, jeg har hentet fra et firma, der hedder Siteimprove, som gør meget i forhold til tilgængelighed i forhold til offentlige danske hjemmesider. Det hedder Siteimprove, et dansk firma her. Ikke fordi jeg har ikke nogen aftaler med dem eller sådan noget. Jeg har bare brugt den til at have god gavn af nogle af deres gratis e-bøger. Første ting, tekst til alle. Teksten på sitet skal kunne markeres og læses højt. Og man kan prøve at slå sit stylesheet fra. Hvis man ikke ved, hvordan man gør det, så kan man også få en så er der også en udvidelse til Chrome, hvad man gør det. Eller andre browser. Og så prøve at undgå ens tekst som billede. Altså hvis man har en læs mere tekst, så bliver det ikke bedre, at man laver den som et billede af en knap, der hedder læs mere. Det giver i hvert fald ikke så meget mening heller. Så er der gennem alt tekster. Det er godt. Så er der noget med alsidighed. Alle funktioner på websitet skal kunne bruges både med og uden mus. Brugerne kan give brugerne mulighed for at tilpasse farver og skrifttyper i forhold til specielle behov. Der er nogle websites, hvor der man siger, at man designmæssigt så vil vi ikke have, at man kunne ændre på noget som helst, fordi at det her er vores brand, det er sådan noget. Hvis man låser det for brugeren på den måde, så kan det være rigtig uheldigt for folk, som ikke, for eksempel hvis man er ordblind, og det lige er nogle dårlige farver, man har valgt. Så er der et tredje punkt, der hedder associering. Elementer, der er logisk forbundet, skal også være visuelt forbundet. Det forstår jeg som, at hvis det for eksempel formularfelter, der skal labels, for eksempel, de skal være knyttet op til den formularfelt, man skal udfylde. Og det skal selvfølgelig gælde også bagvedliggende i koden. Og så er der sådan en helt basal ting, som at man skal ikke give instruktioner på nemsiden ved at sige, jamen, som du kan se på boksen til højre, jamen nej, det kan jeg så ikke se, for jeg er faktisk blind, eller hvis det er, så skal man hellere bruge se til boksen til højre under overskriften læs mere, eller ikke læs mere, uddybende materiale om brugervenlighed. Altså prøv at være lidt mere beskrivende i sine vejledninger til, hvor er det, du kan se mere på den her side. Og det samme gælder også lidt med tekstlinks, at man skal kunne læse det ud af konteksten. Ikke læse mere, men læse mere om tilgængeligheds top 5, for eksempel. Så er noget farver til alle. Skab kontrast mellem baggrundsfarver og tekstfarver. Og give ikke instruktioner igen, baseret på farver. For eksempel, se den blå faktorboks. Nej, det kan jeg så heller ikke. Og igen, konsistens. Have et konsistent design gennem hele websitet. Det er nu ikke noget, udover det måske også kan se lidt mindre pænt ud, så er det også det med at være tro mod dem, der har udfordringer med tilgængelighed, at man ikke ændrer ting alt for meget fra side til side, så man skal omorganisere sit billede af den her side. Og igen, helt generelt, følg nogle kendte konventioner, webstandarder, altså lad være med at opfinde din egen måde at gøre tingene på nødvendigvis. Se på, hvordan der er nogle gode tips, du kan få ud af det. Ja, det var hvad jeg har sådan valgt. Man kunne godt have valgt, og jeg vil gerne have kørt noget skærmlæser, men det kan I så prøve selv. Man kan downloade en gratis version, der hedder Jaw, som er meget anvendt i Danmark. Den koster spidsen af en bundegård, hvis man skal købe den, men hvis man har brug for den, så er det det, man har brug for. Der er også en gratis en, der hedder NVDA, tror jeg, den hedder.
som man kan bruge, hvis man har. Altså det er en god idé at prøve sin egen side igennem ved at bruge den slags værktøj. Er der nogle spørgsmål? Virker den? Ja, okay, fint. Hvordan ser du selv tilgængelighed i forhold til sådan noget, som siger målgruppe? Altså, fordi det er tydeligt, at tilgængelighed, der snakker vi omkring 10% af befolkningen, mm-hmm. hvis vi tager det høje tal, måske mere, måske mindre. Ja, ja. Men her snakker vi så også om at så sige, jamen, hvis vi nu alle sammen forfølger din egen tråd ned, altså siger, hvis vi alle sammen bare bruger basis word, så ligner alle sites hinanden, de er jo super tilgængelige. Ja. Men på den anden side, så har du også en masse sites, hvor du rammer den anden 90%, altså går stærkt efter de 90%, hvor de 10% måske er mindre vigtige for dig. Ja. Hvordan ser du selv på det, eller altså, arbejder du selv med tilgængelighed nu her til daglig? Altså jeg er også lidt en novice på det her område, men altså det er sådan jeg ser på det, det er at jamen, det kan godt være, at du mener, at 10% overhovedet ikke er relevant for den her hjemmeside, eller det? Ja. Men så altså, der er jo stadig det der med, at i forhold til den lovgivning, der er efterhånden på vej, så er det lovgivningsmæssigt, er der jo argument for at gøre det alligevel, kan man sige. Og så ved jeg ikke, det kan være svært at vurdere, synes jeg, om de der 10%, altså kan man med sikkerhed vide, at de ikke er relevant for ens gruppe? Det har jeg ikke nok viden om, men det vil jeg være lidt tvivlsom over for i hvert fald. Det er mest fordi, jeg spørger, fordi jeg kan godt se konteksten, at man har offentlige institutioner, for eksempel, eller regeringen og lignende. Mm. Det giver fuldstændig mening, at alle kan tilgå det materiale, fordi det trods alt er en del af, kan man sige, svært at se, hvordan lovgivningen skal ind over det. Ja, men det kan jeg sagtens... Nej, det kan jeg sagtens... Og det kunne også... Jeg ved også, det er noget af det, som i hvert fald er grunden til, at lovgivningen bliver bremset nogle gange. Det er netop, jamen, hvor restriktiv skal den være? Ja. Og det er helt klart, altså, der vil også være nogle interesser, der trækker i en anden retning. Ja. Fordi det er jo ikke, det er jo ikke gratis at gøre det her. Altså. Det koster jo noget tid og nogle penge. Så. Ja. Men det er interessant, synes jeg. Er ret interessant at veje op imod hinanden. Helt sikkert, altså min egen hjemmeside er jo heller ikke, altså jeg prøver at tage min egen medicin, men det er sådan en ongoing proces, men det er rigtig relevant, synes jeg. Ja. Ja, altså jeg er lidt i tvivl om, at jeg skal formulere spørgsmål, men jeg tænker omkring søgemaskiner og HTML5-standarden med section articles og altså alt det, som Google for eksempel bruger til at altså, kan du sige lidt om, hvordan WordPress er i forhold til at lave sectioning contents og articles? Forstår du, hvad jeg mener? Ikke helt. Selve HTML5. Ja, hvor god WordPress egentlig er til at ramme HTML5-standarden? Det er lige før, jeg tror, Patrick er bedre til at svare på det, men min opfattelse er, at den er rimelig god, men stadigvæk er der jo også, i forhold til søgemaskineoptimering, der kan der stadig være rigtig god grund til at supplere med nogle plugins, for eksempel Yoast SEO. Er der noget til det? Eller? Altså, man kan sige, noget af det er jo WordPress, så er der jo fine. Det vil sige, at WordPress gør jo, hvad det kan man sige, for at understøtte. De er jo også selv på sådan et kampagne. Yes, jeg tror, vi har tid til et hurtigt spørgsmål, hvis der er andre. Det var der. Altså, jeg ved, at Københavns Kommune, de har nogle en designmanual, hvor de indarbejder sådan nogle ting, ikke? Ved du, hvad andre myndigheder har, og om de har været deres egen, eller hvordan det er? Københavns Kommune? Altså, Københavns Kommune ved jeg, at de har det inde i deres designmanual, ikke? Ja. Altså, til webteamet.
Altså, så spørger du om jeg ved om... Om du ved noget om andre organisationer, institutioner og myndigheder? Og nej, ikke konkret, men jeg kunne da... Man skulle jo endelig tro, at de ligesom arbejder lidt sammen, ikke? Ja, det ville da være rart i hvert fald. Om ikke andet, så kunne man blive inspireret af det i hvert fald måske. Ja. Super. Skal vi give Torben en hånd?